Anne Sofie har inviteret veninden Mette på hjemmelavede pandekager i sin helt nye lejlighed. Jeg flyttede ind den første i 6. Når jeg er hjemme, så elsker jeg at sidde herude og kigge på lækre surfer og volleyballdrenge og hvad der ellers kommer forbi. Alle 166 lejligheder er på ca. 50 kvadratmeter. Anne Sofie bor på 5. sal, har altan og 2 værelser. Der har vi mit soveværelse, hvor der er plads til en halvandemandsseng heldigvis, så jeg ikke skal ligge i en enmandsseng. Og så er der et skab, som er super lækkert. Kim har også udsigt over fjorden. Udsigten er nok noget af det, der er mest tiltrækkende herinde i stuen. Sindssygt lækkert. Altanen er fransk, og der er et stort værelse. Min soveværelse her, min stue her, ikke så stort, men jeg synes, jeg har fået indrettet sådan rimelig godt. Til gengæld har Kim separat køkken. Super fedt. Vi har både opvaskemaskine og vaskemaskine. Vi har fryser og kombiovn, hvor vi både har mikrobølgeovn og varm luft. Det er super fedt, at du ikke skal gå ned i en kælder, i en vaskekælder. Plusbolig har bevidst valgt at prioritere netop vaskemaskine, ovn og opvaskemaskine. Nu skal vi prøve at installere lejligheden med den komfort, som vi tror på, at de unge efterspørger. Og noget af det, som de giver mange roser, det er, at hver lejlighed er udstyrt med en vaskemaskine. Og det, jeg også rigtig godt kan lide herinde ved toilettet, det er, at jeg har de her hylder, som jeg ikke selv skulle ud og sætte op, som bare var her. Bedingen ligger på Østre Havn på det tidligere skibsværft, hvor gammel industri bliver til nyt. Jeg synes, det er lidt hyggeligt og lidt råt. Har kun få minutter til centrum, Jomfru Ane Gade og Kulturcentret Nordkraft. Selvom at der er stille her, så er der ikke mere end 5 minutter ind til byen på cykel. Og det ved jeg ikke, kvarter 20 minutter ud på uni. Udover at det var centralt, så var det også helt nyt. Det synes jeg virkelig, virkelig fedt. Og så er det billigt. Bedingen har både cykelkælder, fællesrum og egen Facebook-gruppe. Og med 165 naboer kan man altid få hjælp, en god snak eller måske en lille fest. Det er også rart, når man bor alene, at man ikke er alene, man har en siden af, som heller en gang vil snakke med en.